I TDC's e-betjening er det nemt at opsætte varsling af planer, der arbejder på TDC bredbåndslinjer. Det kan fx være til jeres kontorer eller til jeres afdelinger. Under menu og varslinger er det muligt at sætte jeres varsling på den enkelte linje og sågar også lave grupper. Under varsling af kredsløb har I mulighed for på den enkelte linje at sætte varslinger på for henholdsvis planlagte ændringer og for hasteændringer. Det er både muligt at lave en e-mail og et telefonnummer. I det her tilfælde er det muligt også at lave grupper, og under kredsløbsgrupper nede i bunden af siden har I mulighed for at lave de forskellige grupper. I kan enten oprette en ny kredsløbsgruppe, og I kan også redigere i eksisterende kredsløbsgrupper og hvordan I vil have jeres varslinger. I importerer en liste, som I eksporterer først. Listen ser sådan her ud, hvor I har mulighed for at sætte notifikation på, e-mail, sms på de forskellige linjer, I har i gruppen. I har mulighed for at oprette jeres grupper, op til 10 grupper, så vi udfylder herindefra. Når I er færdig, uploader I en blot, og således har I opdateret alle jeres kredsløbsgrupper. På varslingsoverblikket er det muligt for at se, hvad ligger der lige i en bestemt tidsperiode af varslinger for tiden. I har mulighed for at gøre det på grupper. I har også mulighed for at søge ud fra den enkelte ID. Og her kan I se, om der er noget planlagt arbejde eller noget afsluttet arbejde. Jeres notifikationer er muligt at få på dansk og på engelsk, så hvis det er, skifter I det blot op under varslingsprofilen, og hvis det er i forhold til tidszonen, så kan I også gå ind og ændre den.